Hey folkens, det her det er Jeppe. Og i dag, der skal vi lave en chili challenge. Vi har 3 dejlige chilier hernede. 3 dejlige chilier. Og så har vi et glas isterninger, det må vi alle sammen tage fra. Og så har vi et virkelig lysttilfælde mælk. Og det er kun det vi har. Og den her challenge, den bliver både sendt på Masses kanal og min kanal. Så ja. Så en chili, og så vil vi sige og vi må ikke spytte dem ud. Ikke spytte dem ud. Hvad mindre vi kaster op, så må du kaste op. Okay, så vi siger 3, 2, 1. Jeg skal sgu også lige have lyst her nu. Hvorfor bliver vi med at gøre det her? Jeg kan mærke det igennem hele tarmsystemet. Så nu er mælken taget hold på. Ja. Den er så fucking stærk. Kræftet lige 8-10 mænd, mand. Altså i styrker. Okay, skal vi gå ud af mænd? Nej. Hvad skal få i turen? Hvad laver I? Nu begynder det at lige stille af, så vi vil sige tak for